vi skal lave en vlog i dag, så ja, lad os egentlig bare komme i gang med den her video. Hej og velkommen til en her video. I dag er vi ude at vlogge Silly, og husk, like, abonner og kommenter, og så ses vi i deres næste video. Hej hej! Vores klasse her, drengene mod pigerne, hvis I kan finde det. Så nu skal vi lige finde størrelserne her. Okay, er du klar? Ja. Så går du ind, og så... Jeg laver lige en striker. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den. Og så ses vi næste gang. Ja. Hej hej!